er sådan en ånd af at indtage land i dag. Du begyndte så godt på det, og I er bare gået ind i det, og det er bare så fantastisk, hvordan at Guds ånd bare virker sammen, når vi arbejder sammen. Amen. Fordi der er sådan en kampgejst, og der er sådan en ånd af krig, af indtagelse af position. Og I må sådan set gerne sidde ned. I må godt, kan du lige summe lidt på klaveret, så må I andre gerne sætte jer ned. Der er sådan en skelsættende, det er sådan en skelsættende tid lige nu. Jeg tror I alle sammen, det håber jeg i hvert fald, at I alle sammen har hørt om børsen, om det der brændte ned, at spiret faldt, at dragene faldt, det hele her. Og jeg vil bare profetere for jer, eller det vil jeg sådan set ikke, men der er profeteret om det. Det blev profeteret om det. Her i det her lokale, den 1. februar, tror jeg det var. Onsdag aften, eller torsdag aften. Ja, lige meget. Det var når Emma Stark profeterede. Så talte hun ud, der kommer et hul. Og ja, hun sagde The Royal Castle. Men når vi viste hende billeder af det kongelige slot, eller de kongelige slotte, så sagde hun, nej, det er ikke det. Fordi bagefter spurgte vi hende, hvad var det for et hus, du så? Og så hun, når vi så viste hende Christiansborg, så sagde hun, det er der. Det var så ikke på selve Christiansborg, det var lige ved siden af. Men spiret faldt, dragen faldt, og vi tror hele vores hjerte, fordi det hun sagde, det var, at det var det andet tegn på, at vi skal se, at Gud begynder at bevæge sig. At det er et tegn, ikke det, at vi fryder os og glæder os over en gammel bygning, der er brændt ned. Det er ikke det, vi glæder os over. Men vi glæder os over, at Herren vidste det, og han sagde, at det er et af tegnene på, at der kommer til at ske noget nyt i Guds rige. Og derfor glæder vi os. Derfor fryder vi os. Derfor er det bare så stærkt, når vi sidder og kigger. Nu her selvom jeg har været en tur i Sverige også her i weekenden, men jeg har alligevel siddet og kigge på nogle af de her videoer fra profetkonferencen. Og jeg synes, I skal gå tilbage og kigge på dem igen. Lyt til, hvad det blev sagt. Lyt, hvad det blev talt ud over os. Hvad det blev talt ud over, ikke bare os, men Danmark, over København, over Europa i det hele taget. Vi er nødt til at begynde at rejse os, fordi tegnene kommer. Tegnene er kommet, og de bliver ved med at komme. En af de ting, som Herren sagde til os, at der ville ske, det var, at der ville ske mange tegn af stærke mirakler, af helbredelser, af dåb. Det vil sige, dåb indebærer nyfrelste. Ikke sandt? At vi kommer til at se stærke ting. Og det her med at tage jeg tror hun sagde, caving in, altså at det ville simpelthen brase sammen. At der vil være en oversvømmelse, og det må jeg nok sige, at der er blevet på i det hus der. Der er fuldstændig oversvømmet. Hun sagde så tydeligt, at det ville være et af tegnene på, at de kommer til at se det her. Hvis vi så går ind og kigger på det som Robert Kayandra profeterede, så sagde han, i løbet af 3 måneder, så vil der ske noget. 3 måneder, det er lige om hjørnet. Det er lige omkring 1. maj, så er det 3 måneder siden. Så vi er i så stor forventning, og jeg vil, at du ikke længere skal sidde passiv. For når jeg lyttede til Simon Bragger, som også talte under profetkonferencen, så sagde han, det der, at vi er ligegyldige, at vi er passive, at vi bare sidder og stiller os tilfreds med det, som, men det er bare sådan, det er. Det kan vi ikke gøre længere. Vi er nødt til at gøre op med det der. Vi er nødt til at stoppe med at være sådan. Vi er nødt til at træde fremad, træde ud i noget af det, som Herren har givet os. Fordi der er bare en tid lige nu, som er ekstremt vigtig for os. Som er ekstremt vigtig for os som nation, som er ekstremt vigtig for os som menighed, men også som Europa, som kontinentet Europa. Der er bare noget, som Herren er nødt til at gøre, og som Herren gør. Og hvis vi ikke vågner, så gør han det bare uden os. Og det har vi ikke tænkt, vel?
Nej, jeg ved ikke med dig, men jeg skal i hvert fald være med. Jeg skal være med fuldt ud, for det Herren er i gang med at gøre alt det, som vi har drømt om i så mange år. Alt det, som vi ved, vi har set, vi har oplevet, vi har profeteret om, vi har bedt over, vi har gået i krig, og vi har bundet, og vi har løst, og vi har alt det andet. Det er det, som Gud er ved at gøre nu. Amen. Gud er ved at gøre det nu. Amen. Og jeg ville bare minde dig om et ord fra Amos' bog. Der står der så, Amos' bog, kapitel 3 og vers 7, der står der så, nej, Herren Gud gør ikke noget, førend han har åbenbaret sine planer for sine tjenere, profeterne. Så vi ved, at Herren bruger profeterne. Så derfor bør vi lytte til dem. Derfor skal vi være opmærksomme. Og især når der er en tidsramme, fordi så er det vores opgave at stille os klar og gøre os parat. Og ikke bare sige, når jeg sker det, så sker det. Nej, det var det ikke sådan. Det var ikke sådan, som Paulus sagde til os. Paulus sagde til Timotheus, strid i enlighed med det profetiske ord. Amen. Strid i enlighed med det profetiske ord. Og en af de ting, som Simon Bracker talte så stærkt om, var netop det her med at gå i krig, at begynde at bede. Og derfor var det så stærkt, at vi bare begyndte at bede i tunger, begyndte at synge ud, krigstrommerne, der begyndte at spille. Og det er bare det, der ligger i luften. Fordi der er en åndsmagt, der er brudt i Danmark. Det skete i tirsdags. Der er en åndsmagt, der er brudt i Danmark. Og her er vi nødt til at overtage området. Fordi det er os, der er den regerende magt. Amen. Vi er den rådende magt. Vi er lys, vi er salt i den her verden. Og hvis vi ikke bevarer vores salte, eller vores salthed, whatever. Det var vist svensk, tror jeg, salte. Men hvis vi ikke bevarer kraften i saltet, så kommer vi ikke til at forhindre forrådnelsen. Så lad os være de mennesker, og lad os være dem, der bygger, og der ikke tillader andre kræfter at komme ind og råde og regere. Men nu er det vores opgave at indtage vores position. Amen. Vi har længe vidst, det har været vores. Vi har længe vidst det. En anden ting, som også blev talt meget, meget stærkt om, det var, at de økonomiske ressourcer, de kommer. Det er tegnet, det der vand, der flød ind. Masserne af vand, det sagde hun, det er låget, der er brudt. Låget har løftet sig. Låget er væk. Begrænsningen er væk. Det vil sige, nu kan vi kun forvente, at der kommer forsyninger. Fordi forsyningslinjen, pipelines, de er åbne. Amen. Vi har kæmpet, og vi har stridt i den her kirke i så lang tid med forskellige udfordringer. Og vi ved, og vi kender Gud. Han er vores forsørger. Han er den, der sørger for os på alle måder. Men nu er pipelinen åben. Og det gælder jo ikke kun kirken. Det gælder jo også dig. Amen. Det gælder jo også os hver især. Hver eneste en af os. Det tilhører os. Amen. Så hvis du har kæmpet, og du har haft udfordringer i din økonomi, så forvent, at Gud åbner dørene nu. Forvent, at han er den, der løser dig. Fordi det er brudt. Amen. Korabahashidi ala ramasaya. O ramahashidi ala ramasotorobosteya. Rebahashinda ala rabababariandorobosteya. O ramahashidi ala ramasotoroboshidi ala ramaseya. O ramahasondoroboshidia. Lebra babariandoroboshidi ala ramasoteya. Lad os bare bede tunger sammen. Reba babariandoroboshidi ala ramasotoroboshidi ala ramasendia. Reba babariandoroboshidi ala ramasotorobosteya. O leberiandoroboshidi ala ramachandoroboshidi ala ramaseya. Erabahashidi ala ramasotorobosteya. Ebramamandoroborom
moshidi ala ramaso toroboshidi ala ramaseteya. Ela barandoro roboshidi ala ramaso toroboshdeya. Oh leberiandoro roboshidia. Reba babariandoro roboshidi ala ramaso toroboshdeya. Oh labariandoro bahashidi ala barandoro bahazendeya. Nembra mamandoro roboshidi ala ramaso toroboshdeya ala ramaseya. Era babariandoro roboshidi ala ramaso toroboshdeya. Ela babariandoro roboshidi ala ramaso toroboshdeya. Oh la bahande, ela bahande, ela bahande, era mahanden, enya lagai, e boranden jola haze, e brabahashidi ala ramaso toramahande, reba babariandoro roboshidi ala ramaso toroboshdeya, ela barando ramahashidi ala ramaseya. Oh ramahashidi ala ra, e zabahashidi ala ramasoteya. Oh leberiandoro roboshidi ala ramaso torabahashidi ala ramaseya. Emrando ramahashidi ala ramaso toroboshdeya. Elebra mamahazondeya. Rahashora bahazondeya. Oh yes, oh rabahashinda nanjolo ramahandora mahazeya. Oh yes, oh korabahozia mandoro roboshidi ala ramaseya. Oh ramahasondoro roboshidi ala ramasoteya. Oh labarandoro roboshidi ala ramasotoroboshdeya. Oh leberiandoro roboshidi ala ramasoteya. Oh labarandoro roboshidi ala ramasoteya. Oh leberiandoro roboshidi ala ramaseya. Oh reheso koramahande nendo roboshdeya. Oh leberiandoro roboshidi ala ramaseteya. Oh labarandoro roboshidi ala ramasoteria maseya. Oh labarando shidi ala ramaseya. Og jeg oplever bare, at Herren siger, at har jeg ikke sagt jer, har jeg ikke talt ud, har jeg ikke fortalt jer det, at I har et stort og et mægtigt folk i denne by. Og nu er tiden, nu er stedet, nu er det tid til at se det ske. Nu er tiden, Rabahashaya, hvor jeg åbner mine vandsluser, hvor jeg åbner, Ramashaya, jeg åbner mine veje, jeg åbner op, Radashidi ala Ramasotorobo. Og har jeg ikke sagt det, har jeg ikke sagt det, har jeg ikke sagt det. Robahashaya, et stort og et mægtigt folk. Et stort og et mægtigt folk. Robahashidi ala Ramasotoroboshdeya. Rebahasondoroboshdeya. Gud har ikke anseelse til person, han har ikke anseelse til kirke, han har ikke anseelse til hvem vi er, men han har anseelse til hvem der er helt med ham. Hvem er det der er helt med ham? Hvem er det der følger ham? Hvem er det der går med ham? Hvem er det? Herren baner vej, Herren baner vej, Herren baner vej. Herren baner vej. Shora mama mando roboshidi ala ramasoto roboshdeya. O la barando roboshidi ala ramasendea. O la barando roboshidi ala ramasoteya. Åh, jeg bare takker dig, far. Jeg priser dig, Jesus. Og koramashidi ala ramaseya. Åh, la mando robahashidi ala barando roboshdeya. Vi taler liv over Europa. Vi taler liv over København. Vi taler liv. Vi taler Guds ånd. Vi taler liv ind i Europa. Rabahashidi ala ramaseya. Her vil vi tage os autoritet. Vi vil tage Romahashaya, det som du har givet til os. Vi vil indtage vores position. Gud, vi vil bare stille os til rådighed. Far, vi siger, her er vi Gud. Her er
vi. Send os, Gud. Send os. Lad os gå. Soramahashidi alaramasaya. O lamando roba hazendeya lambarando roba hashindia. O leberiando robo shidi alaramasaya. Reha sondo roba hashindia. Ebra mama mando robo shidi alaramasoto robo steya. Ebarando robo shidi alaramasoto robo steya. Reba babariando robo shidi alaramasoto robo steya. O labarando robo shidi alaramasoto robo steya. O laberiando robo steya. Far vi ber. O vi ber Gud att du remahashidi alaramasoto robo steya. O ledinando ramahashidi alaramasoto robo steya. O leberiando robo shindarana maseteya. Le guarando robo shidi alaramasoto robo steya. Reba harando robo steya. Roba hashidi alaramasoteya. Åh Gud, jeg bare takker dig. Jeg takker dig, at din nåde, den er for evig, og den er altid ny. Jeg bare takker dig, at din nåde er nye dage, og din nåde er der, til at vi kan gøre det, som du har kaldet os til at gøre. Åh Gud, vi vil bare rejse os op i din kraft. Åh Gud, vi vil rejse os op i din styrke. Åh Helligånd, kom over os. Helligånd, kom over os. Åh Rebehesheya, kom over os. Herrens ånd, kom over os. Ramashaya, til at gøre, til at udføre, til at fuldføre det, som du har kaldet os til at gøre i den her tid. Gud, hjælp os til at rejse os op med frimodighed for at tale og ikke tie. At tale og ikke tie. Randenyo lo brando romoshidi ala ramasaya. Labarando romoshidi ala ramasaya. Leberiando romoshidi. Gud, at tale og ikke tie. Remashia, for du har et stort og et mægtigt folk i denne by. Du har et talrigt folk, Gud. Ramashidi ala ramasaya. Vi beder Gud, at du rejser op mennesker. Mennesker, far, som du har haft parat. Mennesker, som du har sat klar. Gud, mennesker, Ramahashaya, til at være politikere, til at være ledere, til at være mennesker i høje stillinger, Gud. Ramahasenya, du har sat dem klar, Gud. Jeg bare beder, så Ramahashaya, du rejser dem op, hver især, Gud. Lembrando roboshidi ala ramasaya. Herre, det er dig, der indsætter, og det er dig, der afsætter. Det er dig, Gud, så Ramahashinda ala ramasaya. Lembrando hasaya. På samme måde, som vi havde et regeringsskifte her i januar måned, så Gud, så er der et regeringsskifte i den åndelige verden. Gud, vi bare rejser os op, så Ramashaya, i den kraft, i den styrke, i det mandat, som du har givet os. Gud, vi siger, her er vi. Gud, råber hashidi ala ramasaya. Lebra bahashidi ala ramasonde. Embrando ramahashidi ala ramasoteya. Elabarando roboshidi ala ramasoteya. Reba babariando robosteya. Lebra mahasondo robosteya. Ramahashidi ala ramasaya. Vi har et ansvar. Vi har et ansvar, som vi er nødt til at bære. Vi har et ansvar, ikke bare for København, men for Europa, for Danmark. Vi har et ansvar, som vi er nødt til at tage, og som jeg tror, vi alle sammen er bevidste om, eller i hvert fald de fleste af os er bevidste om. Men vi er nødt til at rejse os op. Vi er nødt til at gøre det, som vi ved, vi er kaldet til at gøre. Flere af jer har fået ord, som er her under den profetiske konference, og flere af jer er klar over, at der er en forandring. Amen. Der er en forandring. Så Koramahashaya. Og der er bare noget, der er ændret sig. Og vi kan ikke lade være eller blive ved med at træde tilbage. Vi kan ikke blive ved med at lade stå til. Vi kan ikke blive ved med. Der er en forandring. Koramashaya. Der er noget, der er anderledes. Der er noget, der er blevet til, som ikke var før. Robahashindia. Gud har talt. Amen. Og Gud er i gang. Gud er i gang med at gøre noget. Det vi har ventet på, det er det, som er nu. Koramashaya.
Så se dig ikke tilbage. Lad være med at se dig tilbage. Lad være med at kigge på det, som er, eller det, som har været. Men kig på det, som Herren har talt. Amen. Hold ordet foran dig. Derfor opmuntrer jeg dig på det kraftigste, at gå ind og lytte igen og igen og igen på de her ord, som Herren gav. Kan I huske Robert Kayanda, der også talte under vores profetkonference? Hvad sagde han? Åbn jer porte, for the King of Glory is stepping in. Amen. At herlighedens konge træder ind. The King of Glory. The King of Glory. The King of Glory. Der er sådan en majestat. Herlighedens konge træder ind. Det er ikke bare en ærens konge, det er herlighedens konge. For jeg ved godt, de fleste oversættelser på dansk siger ærens konge. Men det er herligheden. Han kommer med sin herlighed. Og Rabahashaya, det betyder ikke bare, at det er en strålglans. Det betyder, at der er velstand. Der er overflod. Herlighed. Den første gang, du nævner herlighed i Bibelen, er i forbindelse med velstand. Og at herligheden, det er alt det velstanden kunne give. Og nu prøver jeg ikke at degradere noget mere. Jeg prøver bare at fortælle dig, der er noget mere. Amen. Der er noget mere. Der er noget større. Noget, som er så meget herligere og så meget større, end hvad vi kan bare forestille os. Amen. Herlighedens konge. Åbn jer porte, for herlighedens konge træder ind. Og jeg har det bare sådan i dag, at der er en herlighed. Der er det er så majestætisk på en måde, hvor herlighedens konge træder ind i lokalet. Herrens konge, ikke bare ind i lokalet, men ind i landet, ind i nationen, ind i København, ind i Europa. Vi skal se Europa frelst. Vi skal tale liv over Europa. Det blev sagt flere gange. Vi skal tale liv over Europa. Liv, ikke krig. Liv, liv, liv. Vi skal tale liv over Europa. For livet er det, som kommer til at sejre. Amen. Ikke krigen. Krigen, det er bare nogle larm. Haha. Men livet er det, der kommer til at sejre. Livet er det, der kommer til at vinde. Og det kan være, at der er nogle raslen af våben, men det er ikke det, der sejrer. For herlighedens konge er kommet ind. Herlighedens konge, the King of Glory. Så sæt my goodness. Så sæt vagt ved dine ord. Amen. Guard your words. Sæt en vagt ved dine ord. Pas på dine ord. Pas på, hvad det er, du siger. Vær meget opmærksom på, at du taler liv og ikke død. At du taler opmuntring og ikke nedbrydelse. Fordi vi behøver det. Vi har brug for det. Og det er det, som vi fik en befaling om på vores profetiske konference. Tal liv. Tal liv over Europa. Lad os få rejst op de her apostle, profeter, hyrder, lærere, evangelister, som vi har brug for i det her land. Som vi har brug for i Europa. Lad os rejse dem op, ikke nedbryde dem. Hvem tror du er? Nej, vogt din mund og lad dem rejse op. Vi har flere profeter, hyrder, lærere, evangelister i det her værelse, som behøver at rejse sig op. Bare i det her rum. Et af tegnene, som jeg tror på, at Gud han er i gang med at forløse noget, det er det, der sker om torsdagen. Men det er ikke kun om torsdagen, for det sidste søndag havde vi også udensudgydelse. Det kommer vi også til at have i dag, fordi Herren er her, og Herren forløser sin kraft. Så lad være i forventning til, at Herren møder os der i dag. Fordi Herren er her, og det er ham. Det er ikke en person, det er ham. Det er ham, der forløser, og det er ham, der giver dig det, du har brug for. Amen. Så sæt en vagt, en vægter ved din mund. Pas på, hvad du siger, for der er liv og død i din mund.
Der er liv og død i dine ord. Så pas på, hvad det er, du siger. Pas på, hvad det er, du opmuntrer. Og pas på, hvad det er, fordi du kan opmuntre det dårlige, eller du kan opmuntre det gode. Amen. Sæt en vogter, eller en vægter. My goodness, min grammatik i dag. Tak, Jesus. Er det ikke dejligt? Hvis Gud kan bruge mig, så kan han også bruge dig. Amen. Tak, gode Gud. Tak, gode Gud. Så vogt dine ord. Pas på og bliv ikke bevæget af det kaos og de ting, der er omkring dig. Fordi det er ikke andet end en raslen af våben. Og det er et eller andet, som djævlen tror, han har stadigvæk magt. Det har han ikke. Hans magt er brudt. Hans magt er brudt. Han er afsløret. Han skal betale syvfoldt igen. Han har stjålet. Han har været i gang med at gøre ting i det her land. Det kommer ikke til at ske igen. Fordi det er brudt. Der er sket noget i den åndelige verden, såvel som den fysiske. Amen. Det fysiske er bare et tegn på, hvad der er sket i den åndelige verden. Korabahashidia la ramasaya. Robahashidia. Koramashidia la ramasotorobosteya. Remahasoteya. Ved du hvad, at Guds favør og det, som Gud giver dig, det kan gøre langt meget mere, end det, som penge eller magt kan gøre i det naturlige. Amen. Så Herren, det at Herren er med os, og Herrens favør er med os, det er så meget stærkere og så meget mere frigivende. Amen. Så kommer forsyningerne. Så kommer alt det andet. Fordi når vi søger Herren først, så skal alt det andet tilfalde os. Så det ved vi godt, men det er ikke det, vi søger. Men vi ved, at det er en del af det. For det sagde profeten også meget, meget tydeligt, at vandet er et tegn på forsyninger. At de kirker, som er fyldte af Guds ånd, dem som er ledt af Helligånden, de kommer til at få forsyninger nu. Før har der været alle de religiøse, som er blevet rige, og som har fået forsyninger på forskellige måder. Nu er det de kirker, der er ledt af Helligånden, som kommer til at få forsyningerne. For Herren var vred. Han var vred på dæmonerne. Han var vred på det, som var sket. Og han satte, det var derfor, han holdt dom over dem. Amen. Men nu ved vi, at tegnet på, at forsyningerne kommer, at vandstrømmerne kommer, at pengeressourcerne også kommer, er, at vi oplevede det, vi oplevede i tirsdags. At dragerne faldt, at vandet fossede ind igennem taget. De kunne ikke slukke ilden igennem væggene. Det kunne ikke lade sig gøre. De var nødt til at gøre det igennem taget. Så vandet fossede ind igennem taget. Og jeg tror af hele mit hjerte, at det er det, der sker. Og det er det, som kommer til at ske. Og vi kommer bare til at se, hvordan Gud igen og igen og igen åbner det her. Eller den er åben. Vi skal ikke åbne den igen. Men den er åben, og vi igen og igen oplever, hvordan der kommer indtægter, som vi ikke regnede med. Indtægter. Og jeg taler ikke kun om kirken, jeg taler også om dig. Amen. Uventede ressourcer. Uventede ting, der opstår. Måske en uventet udbetaling, en uventet bonus. Jeg ved ikke, hvad det er. Herren ved alene. Men jeg ved, at det kommer til at ske. Amen. Der er flere af os, der har fået ord om, at forsyningerne, det er ikke et problem. Pengene, det er ikke et problem. Inklusive kirken her. Amen. Pengene er ikke et problem. Og det er det ikke. Fordi forsyningerne er åbne. Linjerne er åbne. Pipelineserne er åbne. Amen. Halleluja. Er det okay at sige? Amen. Super. Fantastisk. Korabahashidia la ramasoteya. Robahashidia la ramaseya. Herren vil forvandle kaos til orden. Og han vil forvandle det her land fra en frafalden nation til en nation, der bare løber med Gud. Amen. Han vil gøre os til et eksempel, og han vil gøre os til en ledende nation. Amen. Og det er ikke kun i ånden. Jeg har hørt noget om et fodboldhold. Det er et andet tegn. Så kig efter det tegn.
Fodboldhold kommer til at, landsholdet, snakker vi om, kommer til at klare sig usædvanligt godt. Det var der blev sagt. Så hold øje med det. Det første tegn er allerede sket, så hold øje med, hvordan det går. Det kommer til at gå usædvanligt godt i Europamesterskabet. Usædvanligt godt, blev det sagt. Så hold øje med, hvad der sker i det naturlige. Herren har mennesker klar og parat. Så vi skal bare bede. Og måske er du en af dem. Jeg ved det ikke. Herren ved det, og du ved det. Amen. Du ved det. Hvis du er en af dem, der skal rejse dig op, hvis du er en af dem, som skal gøre noget, som du bare ved, at det her, det er min tid, det er nu, jeg skal gøre det, så skal du gøre det nu. Amen. Så er det ikke tiden til at holde tilbage, så er det ikke tiden til at sætte dig ned og sige, nå jamen, det skal nok gå. Nej, det gør ikke. Vi må alle rejse os og tage vores plads og gøre det, vi er kaldet til at gøre. Halleluja. Så vi kan få... Der står i salme 34, vers 10, så står der, dem som søger Herren, skal ikke mangle nogen gode ting. Shall not lack any good thing. Dem, der søger Herren, skal ikke mangle noget godt. Det er dig. Tak, Jesus. Salme 34:10. Vi har fået favør med Gud, og vi har fået favør med mennesker. Det står om Jesus, at han havde favør både med Gud og mennesker. Amen. Og han gik frem, og han voksede. Og jeg tror, at vores tid er nu. Jeg tror af hele mit hjerte, at alle de der pipelines, de er åbne. Jeg tror af hele mit hjerte, at det ikke længere noget problem med vores personlige økonomi, med kirkens økonomi, med Kristi legeme, som er lidt af ånden. De kommer til at se jeg vil lige vil sige en outpouring of money. En udgydelse af penge. De kommer bare til at se, hvordan at de kirker, der leder Helligånden, får forsyninger. På usædvanlige måder. Pastor Jens, han rykker mig ind i det overnaturlige og i det profetiske. Jeg føler mig virkelig som en profet i dag. Det gjorde han sidste søndag. Så bliv ikke bevæget af de ting, der er omkring dig. Og bliv ikke urolig for, at de vil bygge bygningen op igen. Det er ligegyldigt, om de bygger den op, fordi det åndelige magt er brudt. Den åndelige magt er brudt. Jeg vil bare sige det så stærkt. Det er ligegyldigt, om de bygger bygningen op. Den åndelige magt er brudt. Det handler ikke om en bygning. Det handler om de ånder, der var der, som ikke er der mere. Som har mistet sin autoritet, som har mistet sin magt. Vi hørte, hvordan de omtalte på nyhederne og sagde, at jamen, dragerne, der har vogtet den her bygning i 400 år, mod brand, mod krig, mod alt muligt andet, de er faldet. De vidste ikke, at de profeterede. Men det gjorde de. De er faldet. Spiret er faldet. Dragerne er væk. Og de drager har ikke længere autoritet og magt og kraft. Men det kræver selvfølgelig, at vi som Kristi legeme rejser os. Og vi tager vores autoritet. Vi har fået den nu. Så bare fortsæt med det. Amen. Fortsæt med det. Tak, Jesus. Roma hashidi ala rabasoteya. Reba hashinda la ramasotoya. Halleluja.
Jeg tror ikke, jeg skal sige så meget mere. Jeg havde, som I kan se, en meget, meget fin prædiken her. Meget fint forberedt, men jeg tror ikke, vi skal se mere. Jeg tror bare, at vi skal stå op sammen, og så skal vi tage og bare bede. Vi skal bede, at det, som Gud har forberedt for os, det kommer til at ske. Og jeg vil bare opfordre jer på det kraftigste, at gå ind og lytte til de her profetiske ord. Lytte til alle de ord, som blev talt ud over os som kirke, ud over alle de her forskellige tjenester. Der bliver talt meget, meget stærkt om apostle, om profeter, om hyrder, lærere og evangelister. Vi har brug for dig. Vi har brug for, at du rejser dig op. Vi har brug for, at du bliver det, du er kaldet til at være. Du kan ikke længere sidde i skyggen og ikke lave noget. Du er nødt til at rejse dig op. Du er nødt til at gøre det, du er kaldet til at gøre. Du er nødt til at gå ud og udfordre ikke bare dig selv, men også dine omgivelser. Jeg bare sådan tilfældigt, men jeg tror, det var Herren, der gav mig den tilfældighed. Så sad jeg i morges, imens jeg spiste min morgenmad, så sad jeg og lyttede til en prædikant, som talte om popcorn. Jeg ved ikke, om nogen af jer har set den. Men lige pludselig poppede den op på min Facebook. Og så sagde han, du ved, de her microwave popcorn, altså mikrobølger popcorn. Så der er jo sådan en pose her. Og i den pose er der jo sæd. Og du ved, for at den her pose med sæd kan blive til popcorn, så kræves det en kort tids forandring. En kort tids ubehagelighed. Du er nødt til at sprænge dine grænser. Du er nødt til at opleve måske smerte, udfordring. Jeg ved ikke, hvad der sker, når et korn bliver til et popcorn. Men jeg ved, det er en eksplosiv kraft. Og det er en udvidelse. Det er en ekspansion. Og jeg tror, at Herren vil gøre det for os. Han vil simpelthen putte dig ind i mikrobølgeovnen. Og det er ubehageligt et ganske kort stykke tid. Men når det først er blevet færdigt, så har du ekspanderet, og du er blevet til det, du er kaldet til at være. Amen. Så vi har brug for, at vi tillader Gud, at lade det være ubehageligt for os. At vi ikke bliver i vores komfortable lille skal. Det var sådan et fantastisk godt billede. Jeg kunne ikke lade være med at tage det. At vi bliver i vores lille komfortable skal. For det er så trygt og sikkert her. Og vi har det jo så godt i vores lille æske. I vores lille pose. Og her ligger vi jo og har det hyggeligt og godt sammen. Men du forstår, det er jo ikke det, du er kaldet til at være. Du skal ikke blive ved med at være et majskorn, der ligger i en lille pose. Det er meningen, at du skal komme ind i mikroen, at du skal begynde at få varme, at der skal ske noget, en reaktion i dit indre, som gør, at du eksploderer, og at du så kommer ud af posen og bliver spist. Det var formålet. Det er ikke formålet, at du skal ligge i posen og blive gemt et eller andet sted på en eller anden hylde, pakket ind i plastik. Nej, du skal ud. Du skal reformeres, du skal forandres, du skal komme ud af din komfortable zone. Amen. Og vi behøver at gøre det alle sammen. Vi behøver at træde ud af den der komfortable zone, ud af den der område, som vi synes er så trygt og sikkert, og vi har den her skal omkring os, som gør, at jamen, jeg har det rigtig godt her. Hvis du føler, du behøver at komme ud af din komfortable zone og komme ud af din skal, så skynd dig at komme herfrem nu. Roba hashidi ala ramasso torobosteya. Lobra hasso torobosteya. Ola barando roboshidi ala ramasso torobosteya. Roba babariando roboshidi ala ramasso torobosteya. Ora bahasso torobosteya. Jesu navn. Roba hashidi ala